Kirsi. Vi skal fundet frem til at et bevis for, at f mærke x de giver e(x). Det vil sige differentiering af e(x). Vi har vores formel fra sekantens hældningstal, som vi havde fra den første dag. Og lim delta x mod 0, og så fx plus delta x minus fx divideret med delta x. Det skal vi omskrive, så vi skriver det her om til at hedde ex plus delta x, og vores fx til at vi om til at bare hedde ex. Når vi så skrevet ind i vores formel her, så kommer man til at hedde lim mod 0, grænseværdien, delta x mod 0, ex plus delta x minus ex divideret med delta x. Herfra så skal vi have brugt vores regel, som hedder, at a opløftet i n plus m, det er det samme som a i n gange med a i m. Det vi gør herfra, så springer vi herned, hvor det så er gjort. Så hedder det i stedet for ex gange med e delta x minus e i x divideret med delta x. Når vi har det, så kan vi udnytte faktorisering, fordi vi har et gangetegn imellem her. Det gør vi så ved, at vi sætter det ene i af x her, vi sætter uden for parentesen, så den hedder ex gange med parentes i delta x minus 1, og så divideret med delta x igen. Det vil vi bare skrive lidt om her over siden af, så den i stedet for hedder ex. Ja, det er sådan det samme, bare ex det står uden for vores brøk her. Ligesom med sekantens hældning i det første eksempel, så skal vi have det her over, det skal vi til at give 1, så tæt på 1 til muligt. Og det er også grund til, at vi har skrevet grænseværdien her, delta x mod 0. Fordi hvis det her det kommer tættere på 1, så vil den til sidst hedde ex gange med 1. Og det viser vi en tabel, ved at vi skriver delta x foroven, så siger vi 1, 0,1, 0, 0, og så videre ud af. Og det vil til sidst komme så tæt på 1, som det overhovedet kan være, uden at ramme det selvfølgelig. Det giver os til sidst vores sidste formel, som hedder f mærke x er lige med grænseværdien for delta x mod 0. Det giver e i x gange med e delta x minus 1 divideret med delta x. Det skal så gerne give